så siger de, at man kan også gøre det her GeoGebra. Og der er nogle kommandoer. Hvis jeg gerne vil have kombinationer, for eksempel det der, så skriver jeg bare. Den hedder NCR. Hvis man vil finde K, 2,1. Så skal man skrive det der. NCR, det skriver det her. NCR 2,1, så kommer antallet af kombinationsmuligheder fra. Og hvis I skriver 7,3, så skulle det gerne give, eller hvad det var, 13,4, så skulle det gerne give 7,3.